že mou lásku zklameš, to jsem nemyslel. Škoda lásky, kterou jsem tobě dala. Škoda slzí. Så er vi kommet til Prag. En fantastisk flot by, og her er faktisk meget koldt. 11 grader og regnvejr. Men vi står foran på det gamle torv af det, og der er jo nogle fantastiske flotte bygninger. Prøv lige at se med her en gang. Og jeg har netop fundet en af turisterne, som lige har researchet på alle de forskellige kirker og palæer, som ligger her på Gammeltorv. Og må jeg lige bede om dit navn her til filmen? A few moments later. Ja, det er klart, at man skal lige tænke sig om en gang imellem. Hvad siger du? Her kan I se et fint bygningsværk, som står oppe for enden af vejen her, som folk valgfarter til. Og hvis jeg må spørge dig, hvad er det for en bygning, vi har der? Det er jo ikke en bygning faktisk, det er en bro, der hedder Karlsbroen. Er det simpelthen? Nå, det var interessant. Lad os gå lidt hen imod den og se lidt nærmere på tingene. A few inches later. Så lige en hilsen her fra Sankt Vitus Kirken. Hedder det Sankt? Eller hvad? Hvad hedder det bare Vitus Kirken? Nå, som ligger oppe i Kongeslottet som en del af det. Der er næsten ingen mennesker. Faktisk kunne man godt sige, at pladsen egentlig er halvtom. Hej skat. Hej. Velbekomme. 6.5 hours later. Så blev det den 4. november. Det er mandag. Det er koldt. Solen skinner. Vi er på den serbiske højslette et par hundrede kilometer syd for Beograd. Men meget, meget smukt vejr.
Vi tog en ordentlig ryg i går fra Prag herned, cirka 1200 kilometer eller sådan noget. Så ramte vi den her lille stellplads, campingplads, eller hvad det nu er. Meget hyggeligt lille sted, hvor vi udover kan høre bladene de drysser ned ad træerne, for det er altså også efterår hernede. Jamen så kan vi få tanket noget vand og have fået et varmt bad. Skønt. Lige nu som nævnt i gang med at fylde bilen op med frisk vand. Jeg har selvfølgelig smagt på det. Det er ganske forrygende. Det er lige så godt som det derhjemme. Hvem kommer så gående her? Jamen det er Merete, der lige har været i bad, kan jeg se. Merete har været i bad. Nu skal hun have morgenmad. 3 grader varme. 3 hours later. Can you move it along? I'm all out of time cards. Prepare yourself, you know it's a must. Gonna have a friend in Jesus. So you know that when you die, He's gonna recommend you to the spirit in the sky. Won't recommend you to the spirit in the sky. That's where you're gonna go when you die. When you die and you lay you to rest, you're gonna go to the place that's the best. Hej, så er det tirsdag den 5. november, og vi er i Grækenland, stadig på jagt efter solen. Vi er landet her cirka 50 km syd for Thessaloniki, og i går, da vi ankom, var der sådan lige snart af 20 grader. Det var det, der stod på bilen, da vi kørte ind på campingpladsen, som vi bor på hernede i vandet. Men så i dag, så er det sådan ikke helt tip-top. Det er faktisk sådan, at det kræver lige en jakke. Jeg tror, der er de der 12-13 grader. Det er stadigvæk behageligt, men det er ikke nok til, at vi bliver her. Vi skal ned og jagte solen, så næste stop, det bliver Athen, og så må vi tage lidt en bytur, inden vi skal ned og finde en god strand på Peloponnes. Stay tuned!